Vi har en gud. Ja. Han hedder Jimmy John. Og han er mega sej. Og han er den eneste, man må tilbede. Ja. Det lød en anelse kikset det der, men altså, Det er rigtig nok. det er meget. Det har en fastfood. Og man skal ikke skamme sig over det, for Jimmy John er den eneste rigtige gud. Han ejer en kineser i jakkesæt. Maria, du har et insekt i håret. Har jeg det? Fedt. Men i hvert Hvad fanden har fald, du Jimmy lavet John, han er vores gud, og han er meget sej, har en fastfoodkæde og en kineser. I jakkesæt. I jakkesæt. Mega fedt. Ja, noget. Jimmy John er gud. Miau. Hej, børn lille. Jeg hedder Tage. Vil du fortælle de andre om den gang, hvor det forfærdeligt skete? Ja, det skal jo frem i lyset, børn. Jeg er altså 21. Behøves jeg De behøver. De voldtog mig. Og jeg vil gerne lære jer, hvordan man voldtager. Bror, lig dig ned. Men hvad skal det være for noget musik så? Det ved jeg ikke. Det skal være trololo-musik. Nej, Vi kunne også bare lade være. Vi kunne også bare lade være, fordi at det her det er bare sådan Hvad? kikset at høre på os gå og snakke sådan her. Det kunne også være sjovt. Hej. Skynd dig. Jeg prøver at udfylde det her. Fuck ja. Farvel, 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 farvel. Grim.